Jeg har ikke talt med et eneste menneske, som ikke må erkende, at vi på nogle områder kommer til kort, og vi altid har brug for at der er en, der kommer os i møde med tilgivelse og forløsning. Jeg hedder Manuel, og jeg er 48 år, og jeg er gift med Rikke. Og vi har været gift i over 25 år nu. Vi har 3 børn, som er voksne. Jeg bor i Hillerød. Det er egentlig også der, jeg blev født og voksede op de første år. Jeg nyder både at være en familiefar, men jeg kan faktisk også godt lide mit arbejde. Til hverdags arbejder jeg i en rådgivnings- og ingeniør-arkitektvirksomhed. Der er jeg kommunikationschef, så jeg er leder af en afdeling på ca. 30 medarbejdere, som arbejder med alt fra branding og marketing til traditionel kommunikation. Vi er her for at løse nogle problemer. Vi er her for at overvinde nogle forhindringer. Og det synes jeg er spændende og nogle gange frustrerende og altid udfordrende. Jeg kan lide at arbejde med dygtige folk, som er i mit team, og med noget, som jeg synes gør en forskel i verden og giver mening. Når jeg ikke er på arbejde, så kan jeg rigtig godt lide at spille fodbold eller se fodbold. Så kan jeg også godt lide at være sammen med nogle gode venner. Og vi har for eksempel en vinklub, som vi har lavet sammen. Det er en dejlig måde at mødes og nyde noget god vin sammen. Så jeg kan godt lide god vin, god whisky, god mad. Og det synes jeg også er en vigtig del af livet. Der er selvfølgelig altid en overraskelse, når nogen finder ud af, at jeg har det job, jeg har, og virker som et relativt normalt menneske, og så samtidig er ret engageret i tro, og tror på faktisk det, der står i Bibelen. Jeg kan godt forstå, hvis der er mange i Danmark, som opfatter tro som noget, der hører fortiden til. Fordi sådan som de fleste kender kirken i Danmark, så er det noget, der foregår i nogle meget gamle bygninger, i et lidt højtideligt, måske gammeldags sprog. Og sådan som det bliver fremstillet i mange bøger og på film og i medierne, så er det tit noget, som måske især ældre mennesker går op i. Så det kan jeg godt forstå. Men så tænker jeg også, at tro er aktuelt forstået på den måde, at vi alle sammen prøver at finde ud af, hvorfor er vi til, eller hvad er meningen med mit liv? Hvor skal jeg finde min identitet og min værdi hen? Hvor kommer den fra? For mig at se, så er det et meget fundamentalt menneskeligt spørgsmål. Og det har for mig rigtig meget også med min tro at gøre. Og jeg tror også, vi i vores inderste ved, at vi kommer til kort i forhold til det, som er det fuldkomne og det gode. Jeg har ikke talt med et eneste menneske, som ikke må erkende, at vi på nogle områder kommer til kort, og vi altid har brug for at der er en, der kommer os i møde med tilgivelse og forløsning. Og det er det, jeg tror, at Gud gjorde med Jesus, da han kom og gjorde det, vi ikke kunne gøre, og døde den død, som vi ikke behøver at gå ind i som kristne, og opstod igen til det liv, som vi får som kristne. Og det er kernen i kristendommen for mig, det er, at Gud gør det, at vi får lov til at tage imod det, og vi får lov til at leve i lyset af det, som Jesus har gjort. Det, som jeg bare ved, det er, at jeg kender ikke til nogen anden religion, eller filosofi, eller vej, hvor Gud bøjer sig ned og kommer mig i møde og siger, ja, der er meget i dit liv, som er ufuldkomment eller decideret forkert, men jeg elsker dig så meget, at jeg ønsker at have fællesskab med dig alligevel, og jeg giver alt for, at det kan lade sig gøre. Det er det, Jesus kom her for på jorden. Og det er derfor, jeg er blevet grebet af ham. Og den kærlighedserklæring, og det Jesus gjorde, det gør noget ved mig. Det gør noget ved mit hjerte. Jeg synes, det er fantastisk spændende og udfordrende at have troen på Gud, på det, som vi læser om i Bibelen, eller på Jesus, kan vi også sige. Det er noget, som jeg kan blive ved med at dykke ned i, og kan blive ved med at undersøge. Jeg synes, det er fantastisk berigende og meningsfulde følelser og nogle indre tanker. Det har også noget at gøre med, hvad gør jeg mandag morgen og onsdag eftermiddag?
Hvordan relaterer jeg til mine kolleger? Hvordan relaterer jeg til mennesker, jeg møder på gaden i bussen? Eller hvad jeg møder på min vej? Hvad betyder det for mit forhold til penge, til karriere, til familie? Jeg arbejder jo i et fag, og har arbejdet i et fag i over 20 år, hvor der er en vis konkurrence. Jeg stræber efter at gøre noget, som andre tænker, han er dygtig, og han kan finde ud af det. Og det er en stadig spænding, som jeg lever i, hvor jeg på den ene side er glad for, hvem jeg er i min tro, i Guds øjne. Jeg er skabt i hans billede, jeg er hans barn, kalder vi det. Og så på den anden side, alt det, som jeg stræber efter, som er også en kultur, jeg lever i, og det skaber spændinger i vores liv. For mig er det at være kristen, det er jo ikke altid, at man har svar på alle spørgsmål, eller at man altid er glad. Det er heller ikke det samme som, at jeg altid er sikker på, hvad jeg tror. Jeg har altid været en tvivler, og jeg kommer jævnligt i tvivl. Men ultimativt, jeg er ikke kristen, fordi det giver mig noget. Jeg tror på det, fordi jeg tror, det er sandt. Jeg tror simpelthen, at Gud er der, hvad enten jeg tror på ham. For mig så er han den ultimative realitet i vores tilværelse. Der var noget helt særligt ved Jesus Kristus. Det behøver man jo ikke at være kristen for at kunne se. Han står for mig som det helt ultimative gode, det fuldkomne. Og det at få lov til at have en relation til ham på tværs af årtusinder, det synes jeg er ganske fantastisk.